En ny aktie er klar til at ramme Danmark, nærmere betegnet på hovedbørsen på Nasdaq-børsen. Det er selskabet Better Collective, som nogen måske kender, for det blev børsnoteret tilbage i 2018. Der kom det på børsen i Stockholm, nu kommer det tilbage til Danmark, og det er vi rigtig glade for. Derfor er jeg også glad for at byde dig velkommen, Jesper Søgaard. Du er medstifter og også CEO for Better Collective. Ja, tak skal du have, Michael. Du rører ved de rette knapper, fordi jeg er selv rigtig glad for, at vi nu kan komme på den danske fondsbørs. Ja. Vi har været noteret lidt over 5 år i Sverige, og det føles rigtigt, fordi vi er jo et dansk selskab. Mm. Vi har hovedkontor i København, og vi er danske stifter, så det er ligesom dansk hele vejen rundt. Ja. Det var dog på det tidspunkt, hvor vi skulle børsnotere virksomheden, og vi havde investeringsbanker på processen. Jamen, de rådgav os til at tage til Sverige. Det gjorde vi, og det er gået rigtig godt, og vi har egentlig også oplevet god støtte fra aktionærer og miljøet i Sverige. Stille og roligt er der kommet mere interesse fra Danmark. Og nu tager vi så skridtet, hvor vi egentlig gerne vil kan man sige, levere på den interesse, og gøre det muligt at handle aktien i Danmark. Og det føles godt som dansker og et dansk selskab, og en væsentlig del er jo også, at vi er en virksomhed, som har købt virksomheder, og det kommer vi til at blive ved med. Så det at have adgang til et bredt kapitalgrundlag, det er vigtigt for os, og derfor giver det også mening at udvide adgangen til investorer. Så I vender hjem, men hvor I jo i virkeligheden både er startet i det helt tilbage til 2002, kunne jeg forstå, at jeres forretning er bygger på, men omsætter I jo i dag går over 2 milliarder. Så I er vokset bare siden I gik på børsen, er I vokset fra 300 millioner til godt og vel 2 milliarder. Så I har den grad leveret. Jeg kan også forstå på kursen, at den er steget med over 300% på Stockholmsbørsen, så der er jo ikke på den måde behov for at gøre så meget anderledes, eller hvad? Nej, altså jeg synes jo egentlig, det vi har leveret siden børsnoteringen, det er nogenlunde det, vi også skal gøre fremadrettet. Ja. Så vi har organisk vækst i vores virksomhed. Vi er en branche, hvor der er underliggende vækst, så det nyder vi selvfølgelig godt af. Og vi har så været med til at konsolidere den, og derfor tilbage til, hvorfor vi blev børsnoteret. Vi fik frisk kapital ind i selskabet. Ja. Vi har 2 gange yderligere rejst kapital. Så det er den samme opskrift, vi forventer at også bruge de kommende år, men hvor vi gerne vil op i størrelse på de køb, vi kan lave. Yes. Ja, vi skal jo lære at kende, og I er et tech-selskab, og dem har vi jo ikke så mange af, så på den måde er det også godt at få jer tilbage. Til jer derude skal jeg sige, som jeg altid gør, det her det er ikke nogen anbefaling om, at I skal investere, I skal købe aktier i selskabet her. Det er en baggrundsorientering til jer. Husk det, og sæt jer godt ind i sagerne. Men tilbage til dig, Jesper. Du har en lille præstation med, som jeg ved i øjeblikket, at du er rundt og møder investorer, inklusive os, det er vi glade for. Men hvor du fortæller lidt om jeres selskab, hvad er det for en størrelse, hvad er det for et marked, lidt om pengene bagved, og så jeres fremtidsudsigter. Lad os kaste os ud i det. Du har taget det første par slides med, hvor du lige giver et kort overblik. Ja, altså nu vi har det her allerførste slide, som lige handler om det her med dobbeltnoteringen, fordi vi synes, det er relevant lige at forklare, hvad er egentlig årsagen til, at vi tager skridtet. Og det var, som jeg beskrev, at jamen, vi vil gerne udvide vores kapitalgrundlag og adgang til investorer, særligt fordi vi har oplevet interesse og har fået flere og flere danske investorer. Mm. Men hvis vi så skal zoome lidt ind på virksomheden, og hvad er det, vi har sat os for, ja, så kan man sige, at det næste slide, det omtaler de sportsmediebrands, vi ejer, og vores vision om at blive den førende digitale sportsmediegruppe. Og der kan man sige, jamen, er det så et stort brand, der skal drive det? Nej, det er det ikke for Better Collective. Nej. Det er, at vi ejer mange lokale, stærke sportsbrands rundt omkring i verden og i forskellige sportsgrene. Så både inden for fodbold, og det er også inden for e-sport. Vi betragter e-sport som en helt almindelig sportsgren. Ja. Så det er der, hvor vi ejer nogle sportsbrands, som har stærk brand og et stort publikum. Men det kan sagtens være, at det er sådan en niche, hvor det ikke vil være kendt for alle dem, der nu følger med i vores præstation i dag. Og for lige at give et eksempel, jamen, så har vi faktisk for nylig købt Tipsbladet. Mm. Og Tipsbladet er jo ret kendt i Danmark og har et stort publikum i Danmark. Så derfor de karakteristika, som jeg lige beskrev, men altså går vi uden for Danmarks grænser, så er der ikke så mange, der kender Tipsbladet. Så, og det er mange af de brands, som vi ejer rundt omkring i verden. Nu har jeg fulgt jer siden børsnoteringen og så videre. Er det så rigtigt forstået, at I er gået fra, altså I taler mere om sportsmedier
end i oprindeligt. Der talte I om betting, der var det noget med trafik til betting. Det er det stadigvæk, men I flytter jer lidt i værdikæden, eller hvad? Altså, er det som også er tilfældet her? Jamen, det er korrekt. Altså, det der sådan er vores, den udvikling, vi har oplevet siden børsnoteringen, det er, vi har en forretningsmodel, der relaterer sig til affiliate marketing. Altså, det vil sige, vi leverer besøgende til eksempelvis Bet365, der kan oprette en konto, og det er der, vi begynder at tjene penge. Men vi er også mange flere modeller i dag, så vi har både abonnementsforretning, hvor folk simpelthen betaler for at få adgang til nogle af vores brands. Vi har også reklameforretning, hvor vi simpelthen bare viser reklamer og modtager betaling for det. Så vi har fået flere måder, hvorpå vi driver omsætning, men den her affiliate marketing model, som hvis man ikke er så bekendt med den, ja, så vil jeg tro, folk har prøvet det her med at booke en flybillet, og så går man måske ind på Momondo, og hvis du skal booke et hotel, så kan det være, at du ender på booking.com. Der skaber de den sammenligning af, hvad koster det, og hvad er der derude. Ja. Når du klikker på et link og ryger over til der, hvor du så rent faktisk køber din flybillet, jamen, der ryger en betaling til Momondo. Ja. Og det er præcis det samme, der gør sig gældende inden for sport, og i vores tilfælde så sportsbetting, hvor det er hovedparten af vores omsætning, kommer fra, at vi leverer så besøgende dertil, og vi modtager en betaling, når der sker en transaktion der. Ja, så kan man sige, at hvis det havde været i rejseanalogien, så kunne der have været flybilletter, men der kunne også have været hoteller, der kunne også være andre ting omkring rejser. I gør det så på sport, og det er så primært i dag betting, men der er også annoncer, der er også andre ting, som er den trafik, der betaler. Ja, præcis. Og det, som slidet her viser, det vi vil påstå er sådan, hvad kan man sige, den hemmelige ingrediens i vores forretning. Hvorfor er vi en god ejer, og vi tør næsten godt sige, kalder selv den bedste ejer af de her digitale sportsmedier? Jamen det er, fordi vi evner at vokse det publikum, der er på sitet, og vi kan tjene flere penge på det, end den tidligere ejer. Og det hænger sammen med, at vi har fået meget skala i vores forretning. Du nævnte selv det, at nu har vi en omsætning på over 2 milliarder, og vi har mere end 180 millioner månedlige besøg på tværs af alle vores sportsbrands. Så vi har fået virkelig stor skala i vores forretning. Det betyder, at vi får rigtig gode aftaler med de annoncører, vi arbejder sammen med. Så i bund og grund er vi i stand til, når vi overtager et sportsmedie, jamen vi kan tjene flere penge på det samme publikum. Ja. Vi er også dygtige til online markedsføring og søgemaskineoptimering, som vi også er rundet meget af, det er at komme højt i Google søgeresultater, så vi kan også drive et større publikum, og det driver jo så en bedre finansiel performance, som gør os i stand til at investere endnu mere ind i det indhold, som vi laver til vores sportsmedie, og det kan også være nye formater, så det kan være podcast og lidt aller her. Vi har også YouTube-shows på flere af vores brands. Vi åbner altid gerne studier. men så det vil sige, det er tech og medie i virkeligheden. Markedsføring, online markedsføring, det er sådan en god blanding af ting, som hvis man skal være sådan lidt, måske ikke grov, men i hvert fald direkte over for Københavns Fondsbørs, så findes der ikke voldsomt meget af det på hovedbørsen, for nu bare at sige det på jysk. Altså, det er ja. Så I kommer hjem og er en ny flavor på børsen i hvert fald her. Den side omkring, som du lige kiggede på, det handler jo så i virkeligheden om jeres indtjeningsmodeller, sportsmedia, jeg ved, du har taget nogle sider med også, som fortæller lidt mere om markedet, altså hvem, er I en global spiller, en europæisk spiller, eller hvordan skal vi se jer? Vi er en global spiller, og hvis vi lige starter med sport, som det slide, I ser nu, det handler om, jeg synes jo personligt, det er sjovt at se en fodboldkamp. Jeg er passioneret, når jeg ser fodboldkampe, og jeg kan så afsløre, at jeg er ikke den eneste. Fordi det, I ser på slidet her, det er de forskellige kategorier af sådan store emner, og det den globale søgning på de emner. Og det, vi så kan se, er, det er politik, det er der åbenbart ikke nogen, der interesserer sig for. For det er der er færre søgninger globalt. Så har vi forretning og rejser, ligger nogenlunde end bare. Men det, der er klart flest søgninger efter globalt, det er sport. Okay. Og det viser lidt om størrelsen på det her marked. Og når du så kombinerer det med sports, synes jeg, ret unikke egenskab, at det er altså noget, der holder os fokuseret lige i øjeblikket. Fordi en fodboldkamp er bare ikke så spændende at se 5 dage efter den er spillet, når du kender resultatet. Du vil gerne se den live. Ja. Og fra et annoncørperspektiv og sådan værdien af et publikum, jamen, så er det ret væsentligt karakteristisk af, hvorfor at det er et meget spændende marked. Så det er ikke kun fodboldfanen i mig, der synes sport er fedt. Nej. Der er også forretningsmanden i mig. Det er et meget, meget spændende marked at være i. Og et marked jo i vækst, hvilket jeres tal også har vist, men formentlig også, som vi kan komme ind på, også et marked med relativt hård konkurrence, kunne jeg forestille mig. Så man skal stå tidligt op for at være med.
Jamen, det er rigtigt, og der er jo mange tilgange til det. Så den her affiliate marketing-model, jeg beskrev, hvor fokus egentlig er på at få nogle besøgende ind, og så sende dem over, hvor der sker en transaktion, jamen det er historisk, det er vi rundet af, og der har vi konkurrenter inden for det space. Men det har været i mindre grad sådan et brand-fokus, som er nok der, hvor vi har udviklet os meget til, at vi vil gerne eje de her rigtig stærke brands, fordi så får vi loyaliteten fra forbrugerne. Og det er nok, nu det slide her, det viser sådan en sammenligning mellem de traditionelle medier, og så det, jeg lige beskrev med performance marketing affiliate-modellen, hvor de traditionelle medier, de er jo dygtige til at lave indhold, de har nogle etablerede brands og et stort publikum, men vi mener, at ved at sådan bringe vores kompetencer i spil, jamen, så kan du skabe en bedre forretning, som jeg lige beskrev, der gør, at du kan investere endnu mere ind i det. Så vi føler, at vi tager lidt det bedste fra begge verdener. Og flytter jeg, eller i hvert fald også går fra den content- eller kvalitetsindholdssiden, hvor det er jo rigtigt forstået, at I er kommet lidt mere fra, hvor I bare skulle skabe trafik ved at ligge og flytte folk, til også at skabe kvalitetsindhold, der gør, at der bliver... Ja, og dedikerede brugere i bund og grund. Yes. Jamen, interessant. Og det er jo i virkeligheden så det, der bringer os til den næste side, du har taget med til os, som er... plenty of room til at vækste, vel sagtens. Det er et marked i vækst, og man er også med konsolidering, forstår jeg også, ikke? Altså hvor man simpelthen hvor det er større enheder der opererer. Jamen, det er rigtigt, og det er jo her vi har vores vision om at blive den førende digitale sportsmediegruppe, og det er jo sådan et hvad kan man sige modigt statement at sige, og det kan du jo opgøre på alle mulige måder. Det som vi har gjort her på det slide, det er egentlig at tage hvad vi kan identificere som dem der har de største antal besøgende på deres digitale platformer. Det er ESPN. Og tilbage til det her med, skal vi bygge et brand der kan slå ESPN? Nej, det kommer vi ikke til. Men vi tror på, at der er så mange af de her lokale, stærke sportsmediebrands, som vi kan købe op og give os en ledende position i mange nichemarkeder. Og den kombinerede besøgstal der, jamen det tror vi egentlig på den lange bane gør, at vi kan overhale ESPN. De er fire gange så store, som vi er nu, så der er stadig lidt arbejde foran os. Men omvendt er det noget, vi føler, at vi har en konkret plan til at nå derhen. Men igen, forstået, før I kommer fra, hvad hedder det, fra det sted, hvor I er rigtig gode til at generere trafik, få folk ind på mange forskellige sites, hvor man kunne forestille sig, at nogle af de her, de har knap så mange sites, men de har meget dyb content, de har rettigheder, de har købt osv. Ja. Vil I bevæge jer derover, hvor I bruger mere på, altså I bruger flere penge på journalister, I bruger mere penge på content, på rettigheder og sådan noget? Altså er det en strategisk vej, I vil gå? Eller? Jamen det vi gør lige nu, det er, at vi faktisk løfter omkostningerne på hele indholdssiden. Ja. Og tilbage til det her med, jamen når vi kan løfte den finansielle performance, jamen så kan vi faktisk investere mere ind. Yes. Det gør, at brandet bliver stærkere, og så har vi den her positive spiral. Okay. Når du sammenligner med ESPN, som jo også har en kæmpe broadcasting virksomhed og kabelforretning ud mod de amerikanske forbrugere primært, vi skal ikke til at slås med dem om rettigheden til NFL eller andre om rettigheden til Premier League. Nej. Vi skal gøre det på en anden måde, men når det er sagt, så kan der sagtens være nogle mindre sportsrettigheder, der er relevante for os på nogle af vores sportsmedia brands. Så det for os er det er fremtiden, men vi kommer helt klart til at skulle teste det og finde ud af, hvordan kan det spille rigtigt ind hos os. Men lige nu, der hvor vi investerer, jamen det er egentlig på journalisterne, det er på det redaktionelle indhold, det er formaterne, det vil sige podcast laver vi meget mere af, end vi gjorde for 2 år siden, hvor vi nærmest ikke havde noget, og YouTube-formater. Så kategorierne flytter sig i virkeligheden lidt i høj grad her. Helt bestemt. Og så er vi jo også glade for at kunne tale om penge her i foreningen og tallene, og det vil sige, at I er en tech-virksomhed, som også har haft sorte tal undervejs, men du har taget en side med, som viser jeres udvikling på omsætning og på indtjening. Prøv lige at tage os igennem. Altså det her det er jo et af de slides, jeg godt kan lide at vise, og jeg også er ret stolt af, fordi vi har haft vækst igennem al den tid, vi har eksisteret. Så vi kan faktisk forlænge, så bliver det meget, meget småt, men gå flere år tilbage, og der er det også vækst, vi har præsteret. Og vi har været profitable hele vejen, og det er nok der, hvor vi begynder at blive en rigtig sjælden fugl, fordi tech-selskaber, der har høj vækst, har som oftest også brugt mange penge, og i bund og grund haft kørt en del år med underskud, for så i sidste ende at nå til profitabilitet. Men vi har været profitable hele vejen, og det ligger egentlig i vores natur. Nu beskrev jeg det med, hvordan vi vil teste ting, og vi vil prøve noget med måske nogle sportsrettigheder på et tidspunkt. Vi kommer ikke til at sætte alt på et bræt. Det er den her med, det bliver inden for de finansielle rammer, vi har, fordi det har givet os at være så profitable og have den her høje vækst,
det har kunne finansiere rigtig mange af vores opkøb. Vi har rejst kapital til opkøb, men vi har fået købt nok meget mere, end man kunne forvente, vi kunne, fordi vi har været dygtige til også at få noget bankfinansiering ind over, og bankerne de vil låne til os, fordi vi har de her tal, hvor der er høj vækst og høj indtjening. Så vi er ret disciplineret omkring vores finansielle performance, fordi det er igen noget, vi føler har været en konkurrencefordel, vi har haft på hele opkøbssiden. Så der er tech og økonomi i den sammenhæng, som skal gå hånd i hånd. Du har en baggrundsslide med, hvor vi lige kan se lidt mere på din, på hvad det er, der driver jeres vækst og jeres forretning. Og særligt egentlig mere for også at give et blik på, jamen, hvad der er sket siden vores børsnotering i Sverige i 2018 til i dag. Fordi der er jo, når man børsnoterer, så har vi prospektet, og en del af prospektet, det er at sætte dig ned, og så drømmer alt det op, der kan gå galt. Ja. Og der listede vi jo alt muligt, og der var bestemt risiko i forretningen, der er stadig risiko i forretningen, men vi synes faktisk, vi har været dygtige til at kan man sige, reducere den risiko. Og det slidet her viser egentlig forskellige områder, hvor vi har reduceret risikoen i virksomheden, og i bund og grund skabt et stærkere fundament. Mm. Hvis vi ser på det her med Google, som en, altså det er jo virkelig en god kilde til trafik. Det har vi haft meget glæde af, og forventer at have meget glæde af det fremadrettet. Men vi har også historisk haft en stor andel af vores besøgende, der kom via Google. Mm. Og på trods af, at det i absolutte tal er vokset kraftigt, jamen, så som andel, så er det faldet. Ja. Så vi har simpelthen mindre eksponering over for Google i forhold til, hvor mange besøgende, der finder os derfra. Mm. Hvis vi går videre til det næste, jamen, så havde vi stor eksponering til én kunde. Faktisk halvdelen af vores omsætning ved børsnoteringen var fra én kunde. Den kunde er stadig rigtig stor og vokset meget siden, men nu udgør det mindre end 20% af vores omsætning. Yes. Så det er jo noget, hvor vi virkelig føler, at vi har fået flyttet virksomheden og været i stand til at gøre den mere solid. Det samme gør sig gældende for, at vi var næsten ren i Europa dengang. Nu er vi i Europa, Nordamerika, Sydamerika og egentlig også begynder at have afstikker ind til andre markeder i kraft af, at vi også laver mediesamarbejder. Der er sådan ret let adgang til at teste et nyt marked af. Ja. Og på den sidste del, jamen det er jo det, at vi, som vi talte om tidligere, vi har udvidet antallet af forretningsmodeller, vi bruger. Yes. Så det er jeres, altså det er det, I i virkeligheden har udrettet. I har nedbragt risikoen, I er kommet til et godt sted, om man så må sige. Lad os prøve at tage din næste kapitel, om man så må sige, som vi har med, som jo er fremtiden. Ja. Lige præcis, hvad i virkeligheden, ja, I skal ud og ikke nødvendigvis bruge mange flere penge. Vi skal bruge nogle af de penge, I tjener. Det er vel det, der er jeres, strategi, eller hvordan? Altså det, der jo er budskabet herfra, det er, at det er ikke fordi, vi skal ud og gøre noget radikalt anderledes, end vi har gjort siden vores børsnotering. Nej. Fordi der har væksten været drevet af opkøb, og så organisk vækst i den eksisterende forretning. Og det er egentlig, når vi kigger de næste 5 år frem, jamen det bliver det samme. Altså vi bliver ved med at købe virksomheder, fordi det er meget værdiskabende for os. Nu er vi i en position, så vi kan gradvist købe større og større virksomheder. Og det er tilbage til det her med, hvis der, altså, hvor der kan opstå et kapitalbehov, jamen det er, hvis vi pludselig ser en rigtig stor sportsmedievirksomhed, som vi synes vil være værdiskabende for os at blive ejer af. Men det er den strategi, og det man kan se på slidet her, det er jo selvfølgelig nogle af de opkøb, vi har lavet historisk, og samlet set siden 17 har vi lavet 33 opkøb, så det har virkelig fyldt i vores strategi og også daglige arbejde. Ja. Og tilbage til det her med affiliate-forretning, jamen, i starten var opkøbene centreret mest omkring nogle brands, der fik besøgende, og så røg de hurtigt videre til, at det mere og mere har været altså etablerede sportsmedier, hvor vi så sådan gradvist tilføjer vores forretningsmodeller, og dermed kan løfte performance. Så der har været sådan en lille skifte i typen af virksomheder, vi har købt. Bliver det så dyrere af det, eller er det ikke nødvendigvis? Jo, men det gør det faktisk. Okay. Altså, så stiger multiplerne, det giver også meget god mening, at hvis der er et stærkt brand, et meget loyalt publikum, jamen det skal selvfølgelig koste noget andet end noget, hvor der ikke er den samme sådan grad af loyalitet over for et site. Så ja, multiplerne er lidt højere. Men det er jo også vigtigt at sige, du står her jo ikke, fordi I kommer ikke til at rejse kapital, når I går på børsen i Nasdaq og her i København. Så I gør det for at få yderligere omsætning, for at få en større investorbase i fald. Og kendskabsgrad fra investorerne, fordi det har vi da også oplevet, at ved at være børsnoteret i Sverige og være et dansk selskab, du ender lidt i Øresund, i forhold til, hvor meget opmærksomhed får du, mange kender dig. Ja. Så vi forventer jo, at det i Danmark, og hvor mange
mulige investorer, vi kan få adgang til, jamen det skulle gerne gøre en forskel. Så det er derfor, at jeg også nu render rundt og møder en masse investorer på Roadshow i de her dage. Helt lavpraktisk, hvor mange ansatte er I? Vi er mere end 1200 medarbejdere globalt. Okay. Og i Danmark omkring 200 medarbejdere. Okay, og hvor sidder de ellers henne sådan primært? Er det... Ja, altså vi har et rigtig stort operationelt kontor i Niš i Serbien. Det er den tredje største by i Serbien, ja. Hvor vi har næsten 400 medarbejdere. Okay. En by på størrelse med Aarhus, hvor vi lykkedes med at blive etableret som nok den mest kendte og attraktive tech-arbejdsgiver i den region, som vi virkelig har adgang til. Til dygtige medarbejdere, der kommer ud af universiteterne fra den region. Yes. Nå, men det er jo interessant at vide, og på den måde også en virksomhed, der har over 1000 ansatte og har de her milliarder, som man taler om, man gerne vil have vækstvirksomheder til. Så ja. det er jo godt for Danmark, at vi har jer her i Danmark i hvert fald. Så har du en slide med, som jeg også ved, du synes er god. Man skal måske lige holde tungen lige i munden for at forstå, at det er med i virkeligheden noget, som jeg ser, kører langt på literen. Altså I når langt med ikke at skulle rejse så mange penge i hvert fald. Det er det, der er en af jeres essenser her, ikke? Jamen det er præcis budskabet med slidet her. Det er jo også ud fra et perspektiv af, at Christian og jeg, vi stifter af Better Collective, vi er også det største aktionær. Så vi går faktisk ret meget op i at fastholde vores ejerandel og ikke blive udvandet for meget over tid. Og det er klart, jamen det kan godt, der kan være et behov for udvanding, hvis tilbage til, at vi skal lave et stort opkøb, det er det rigtige at gøre, jamen så kan vi finde på at udstede nye aktier. Mm. Men det, som slidet her viser, det er, at vi generelt bare er ret kapitaleffektive omkring vores vækst. Så det vil sige, at vi kan skabe meget vækst, uden at skabe så stor udvanding. Mm. Så hvis vi ser på udviklingen fra 2017 til det forventede omsætningstal for i år, jamen så er det faktisk en vækst på 11 gange omsætningen fra 2017. Og det er næsten det samme for indtjening på EBITDA-niveau, hvor det er 10 gange i forhold til 2017. Og det har vi så lykkes med at skabe ved kun at udsætte en fordobling af aktierne. Så det er meget vækst, uden vi egentlig har udvandet aktionærerne specielt meget. Og hvordan er ejerfordelingen? Du og din medstifter har 40%, forstod jeg? Ja, lige knap. Lige knap. Og hvad ellers? Bare lige, er der nogle større chunks? Ja, så har vi medarbejdere, bestyrelse, det, så det er lagt sammen med os, jamen, så nærmer vi os 45%. Så der er mange aktier, der sidder på, kan man sige, insider i selskabet. Og så har vi, institutionelle aktionærer som Augustinusfonden fra Danmark, og vi har Danica Pension, og så har vi nogle store svenske pensionskasser, AP2, AP3, der svarer til ATP i Danmark. Yes. Så en solid base af aktionærer. Og hvor mange er på børsen, om man så må sige, hvor mange aktier er handlet ude på børsen? Ja, altså det er jo, jeg vil tro, at free float, altså hvad der sådan i fri handel, så insider-niveauet er det her cirka 45%, okay. Og så er det klart, ud af de resterende 55%, der er jo nogle af de institutionelle, de handler ikke rigtigt der. Nej, men de ligger dog i den børsnoterede andel. Det gør de. Ja. Okay, godt. Jamen, og så targets, de langsigtede mål, for nu ikke at snyde seerne for det. Altså, du vil fortsætte en solid vækst, sagt på jysk, men prøv lige at sætte et par ord på, hvad målsætningerne er herfra frem mod 27. Ja, så slidet viser årets guidance, som vi faktisk løftede her i starten af anden kvartal. Men mere interessant er nok de langsigtede mål frem mod 2027. Og der er budskabet egentlig, at vi er en højvækstvirksomhed. Det bliver vi ved med, så vi forventer en vækst i omsætningen på mere end 20% årligt i gennemsnit. Og indtjeningen vil fortsat være høj, så vi forventer en indtjeningsmargin på EBITDA-niveau på mellem 30% og 40%, som vi egentlig også har set historisk. Og i forhold til gæld, jamen, så vil vi holde os under 3 gange EBITDA. Og det kan vi egentlig eksekvere, uden at vi skal udstede aktier. Så det kan vi gøre med vores eksisterende cashflow og med de kreditter, vi også kan opnå hos bankerne. Og de her mere end 20% årlig vækst, jamen det vil være en blanding af organisk vækst og tilkøbt vækst. Okay. Og det er så der, hvor budskabet er, jamen de her tilkøb, jamen dem kan vi absorbere med det nuværende kapitalapparat. Skulle vi så lave noget stort igen, jamen så vil vi formentlig justere på de her tal. Og så er der så også mulighed for, at vi vil rejse kapital og udstede flere aktier. Ja. Hvad med, om man så må sige, prisen på grisen? Kender man, når I skal notere sådan en kurs, bliver det det samme som i Stockholm, det samme niveau?
Hvordan gør man det? Jamen, det er egentlig, det kommer til at spejles med den lille forskel, at der er selvfølgelig noget valuta. Det vil sige, det bliver danske kroner, vi bliver handlet i på den danske fondsbørs. Men i princippet og teoretisk skulle kurserne jo gerne være fuldstændig ens. Ja. For det er jo det er den samme aktie. Der er ikke nogen som helst forskel på aktierne, men der kommer til at være en portion, der bliver handlet på den danske børs, og der er en portion, der bliver handlet på den svenske børs. Og det bliver fjerde kvartal, forstår jeg? Ja, vi kan desværre ikke komme det nærmere lige nu, men jo, fjerde kvartal, det er det, vi har meldt. Og på vores hjemmeside, hvis man gerne vil følge lidt med, jamen, hvornår kommer der sådan en præcis dato, jamen, så selvfølgelig i vores investor-sektion på bettercollective.com, der skal vi nok skrive det med det samme, vi har en klar dato, og vi satser også på, at vi kan skabe lidt medieopmærksomhed omkring det, så vi får budskabet ud om, hvornår det er muligt at købe en dansk Better Collective-aktie. Yes. Og vi har jo også gjort vores her, og jeg skal også sige, at man kan også skrive til jer på Investor Relations, hvis man har spørgsmål til dig og til teamet. Hvis vi lige slutter af med mulighederne, har vi vel været omkring, men risici, altså hvad skal vi som private være opmærksom på, hvis man har tre ting, der ligesom man skal tænke over, når man går ind i en virksomhed som jeres? Hvilke risici er der som investor, man skal se på? Jeg synes, noget, der fylder hos os internt lige nu, og det er både fordi det er en mulighed, men også en trussel, det er det her med kunstig intelligens og ChatGPT. Fordi hvis vi skal starte med mulighedssiden, jamen så er det jo en måde, hvor vi kan generere indhold, og vores journalister måske kan blive mere effektive. Så vi tror på, at der kan være en støtte til vores forretning derigennem, når vi arbejder allerede med det. Men på den anden side, hvor det også er en trussel og noget, vi holder meget øje med, det er jo den effekt, det kommer til at have på forbrugernes adfærd på internettet, og helt specifikt på Google. Fordi hvordan bliver søgeresultaterne, når der er en kunstig intelligens og også bidrager til svaret? Vi har et rigtig stærkt SEO-team, altså søgemaskineoptimeringsteam, hvor vi har nogle af vores ledere der sidder faktisk adgang til testversionen af Google i USA, hvor de allerede har implementeret det her for at lære, okay, hvordan bliver det nye søgelandskab, og hvordan er vi mest relevante og kan tilpasse os til det. Men det er et af de fokusområder på både det. Væksten, men også på risiciene. Ja. Hvad med regulering? Hvad med hele det her sådan betting-spøgelse? Det er ulovligt, og hvad kan man sige om det? Jamen altså, grundlæggende, der er vi ude i så mange markeder, så vi har egentlig allerede oplevet det mange gange, at der sker indimellem en opdatering af lovgivningen omkring sportsbetting, og der kan være noget med markedsføringsreglerne. Og det har vi oplevet rigtig mange gange, senest i Storbritannien for godt et år siden, hvor man lavede justeringer og så udkom med sådan det der blev kaldt et white paper, så simpelthen et nyt syn på, hvordan skal vi tilpasse lovgivningen. Og det indretter vi os efter, og det kan have noget betydning for vores performance i det marked. Det er som oftest den måde, vi har oplevet det på. Der kan være en reduktion lige på ryggen af en ny regulering, men så befinder vi os altså i et vækstmarked, så vi finder et lidt lavere niveau, og så vokser vi derfra. Og det har vi, Danmark har også været igennem det, hvor bruttospilsbeskatningen blev løftet i Danmark. Det havde også lidt effekt på os, og vi vil se det i det tyske marked. Så det er egentlig ikke noget, vi ikke har prøvet før. Så vi forventer, at det kommer, og det er ligesom en del af vores forretning. Men ved at være så diversificeret geografisk, jamen så er det mindre, kan man sige, slag eller justeringer, det giver, når det kommer. Jeg spørger jeres risici, man kan vel også sige, hvis man forbyder reklamer på fodboldtrøjer for eksempel, så rykker reklamebudgetterne andre steder hen og så videre, så der er nogle forskellige dynamikker. Jesper, tusind tak, fordi at du kiggede forbi og gjorde os klogere på Better Collective og den forretning, og vi glæder os til at se jer i København. Nu er I her, men vi glæder os til at se jer på børsen i København. Ja. Jamen, det gør vi også, og tak fordi I måtte kigge forbi. Jamen tak, og til jer derude, tak fordi I har set med, håber I er blevet klogere, og følg med her på kanalen, der kommer nye gode programmer herfra.